det lidt om mine kompetencer. Her er Stjernegårds hjemmeside. Det her det er forsiden, og det jeg vil fortælle om Stjernegårds hjemmeside, det er, at designet er mit, teksterne er mine, fotografierne er mine, og selve programmeringen er også min. Kort sagt så fik jeg fuldstændig frit slag og har lavet alting fra bunden af. Som sagt så er det forsiden. Der er et design her omkring Cairo, hvor jeg har skrevet alle teksterne, men jeg har også taget billederne, og som sagt har jeg lavet designet, og jeg har programmeret siden. Det, der var den allerstørste fordel for mig ved det her, udover det var dødspændende arbejde, så var det jo genialt at kunne få lov til at rejse rundt og tage billeder i alle de forskellige lande. Her er så designet af nyhedssiden, som I kan se, så det er lidt mere enkelt. Det snyder jo en lille smule med farverne her på skærmen, men I kan i hvert fald få et indtryk af designet, og her er det Drømmeøerne, Mauritius og Seychellerne. Som sagt igen, tekst, design, programmering og billeder, det er alt sammen mit. Ja, det var så, kan man sige, sådan lidt bredt om mine kompetencer. Og nu lukker jeg lige alle de her, så kan vi gå ind og se på det, jeg har lavet sådan her for nylig, eller rettere sagt, det jeg beskæftiger mig med lige nu. Så skal vi se, hvor det design er. Det ligger her. Minder er et andet site, og det er oprindeligt min lillebrors idé, og han programmerede hele siden. På et tidspunkt lavede jeg så nyt design til. Vi prøver lige sådan hurtigt at løbe det igennem her, bare så I får et indtryk af, at der rent faktisk er et sidedesign. Og det adskiller sig jo på alle mulige måder. Det adskiller sig også fra mange andre sider, fordi det er en meget personlig side. Det er meget, det er jo et community for folk, der har mistet andre, så det har vi jo taget meget hensyn til i designet. Nu kommer vi så lige til på tomme sider, kan jeg se, men der kommer så her gæstebogen. Og det, der kendetegner brugerne, er, at de er rigtig, rigtig glade for farver. Og de er meget glade for, det er sådan lidt romantisk, men det må også godt være en lille smule overdrevet, så det har vi prøvet at tage hensyn til, samtidig med, at vi har prøvet at bevare en eller anden form for æstetik i tingene. Det her det er så forum, og vi har prøvet at lave det lidt anderledes, så man mærker, at det her er et anderledes site, men også så man i designet kan tage siden til sig og gøre det til sin egen. Som sagt er det her et bruger-community, et af de første, før man overhovedet var begyndt at bruge de ord som social software og så videre. Det her det er fra, det blev programmeret i 2000, redesignet, kan jeg ikke rigtig huske, det var nogle år efter. Og så sidste år blev det så overtaget af Kristeligt Dagblad, eller solgt til Kristeligt Dagblad. Og det der så skete, nu prøver jeg lige at lukke for designet her, og det der kommer vi tilbage til senere. Det der så skete, det var, at de overtog det, og jeg blev ansat som projektleder på at simpelthen følge brugerne fra det design og den side, de var vant til, over i et CMS, som jo er noget anderledes og giver nogle helt andre begrænsninger. Det, der udmærkede sig ved mindet tidligere, det var, at Christian havde udviklet en lille gør-det-selv-modul, så man kunne designe sine minder fuldstændig, som man ville det. Man kunne placere tekst, hvor man ville, og her er en lille missekat. I kan jo i øvrigt lige, hvis I ser det fra afstand, så kan I se kaffekopperne står der legnet op, fotoapparatet, som vi er i gang med at filme fra, der computeren, mislingen er lige gået, der er bøger og papir og så videre. Så det er som det ser ud, når man er på sin hjemmearbejdsplads. Men i hvert fald var jeg projektleder på mindet, fik det redesignet, fik det overdraget til kunderne, eller til brugerne, og nu her ved siden af studierne fungerer jeg så som redaktør på mindet, det vil sige, at jeg passer det, og samtidig så en af de ting, jeg laver, det er, hvad man kan se på denne her side, det er, at jeg skriver dels artikler til, og så lægger jeg artikler ind, som jeg finder, og så har jeg selvfølgelig lavet den her side, bygget den op og designet den. Og meget mere er der ikke at sige om den. Altså jeg skriver så stadigvæk, og jeg laver stadigvæk en lille smule design, men det nu er i nogle helt andre rammer end før, hvor jeg kunne designe helt frit omkring mindet. Men det var, hvad jeg vil sige om mine kompetencer, sådan erhvervsmæssigt. Jeg har lavet en masse andet, men altså det er en kombination af en masse forskellige kreative ting. Det er at snakke, det er at skrive, det er at designe, det er at programmere, det er at fotografere.